Når du har grå stær, er det som om, der er en grå hinde mellem dig og resten af verden. For at fjerne tågesynet bliver du som ofte kataraktopereret med en ufleksibel linse, men behøver den samme aldersbetingede langsynethed, som du havde før din grå stær. Det betyder, at du behøver briller for at kunne se på forskellige afstande. Crystalens akkommoderende linse behandler ikke kun din grå stær, men korrigerer hele dit synspektrum, så du kan se tæt på, langt fra og alt midt imellem. Faktum er, at mange Crystalens-patienter sjældent behøver briller efter operationen. Operationen tager normalt 15-20 minutter og sker under lokal bedøvelse. Du bør kunne genoptage almindelige aktiviteter relativt hurtigt, og til og med kunne begynde at arbejde og køre bil inden for 2 til 3 dage. Hvis du skal opereres, tal med din kirurg om Crystalens. For at finde en Crystalens specialist i nærheden af dig, besøg crystalens.com. Crystalens. Du skal ikke bare se, du skal se bedre.